Ja. Shit. Ja, nu skal råbe det for. Hvad? Hvis han kalder selv, så opdager det den der. Hvad til kalder han? Nul. Godt touching. Spil. Hun laver bare en fejl over. Og så når det kommer bagud, større end det, så begynder det at blive Jeg tror også, hvis vi scorer nu, så falder folk sådan her ned. Så stopper det med det. Ja, det ved jeg godt. Og de skal vinde den her. Når vi først scorer et mål, vi bag, den så uafgjort, så scorer vi næsten altid. Kom nu, læg af. Ja. Så. Bare spiller, drenge. Kom igen. Godt stoppet. Kalder aldrig på den måde. Vi sætter for mange, der står og kigger fodbold. Det er altså et prudence goal. Ja. Han det er bare nogen over med ham der, eller? Nej, det var fantastisk. Ja, det var vildt. Helt vildt. Ikke Crouch. Han er bare mega små lov. Det er bare hest. Han er bare ikke op. Lov, men han er bare... Ja. Han er bare mega tynd ben. Ronaldo er bare sådan en stanke. Ronaldo er større muskler end en hest. Det er ben. Wow. Nu står han. Jeg kan bare hurtigt, Victor! Ja, han er bare så tæt på. Den gik jo opad i skuddet, så gik det. Nej. Godt spillet, Golden. Kom igen. Godt, Lars Balsen. Det er det også. Jeg tror, han er rejst i short. Jeg har blevet. Nej. Ej, kom nu, ro på, drenge. Kun at få afleveret trøjer. Det er ikke engang sådan en strømpe eller rødtøj. Det er bare
alligevel spille i, hvad hedder det, elite. Er det ikke spiller vi elite, eller spiller vi på elite? Vi spiller elite. Det er elite. Godt presset, drenge. Godt spillet. Der var nogle bøg. Hvor kommer vi nu? Spring fri. Ja. Sådan. Er du på cykel fra... Er du også mål til børn? Lille er sgu sygt. Hvad er han der mål? Hvor er det ikke, at du kommer kun til at se 20 minutter? Det var meget godt. Og nu, så! Kom nok derfra. Kom igen. Kom på. Spiller her, Bånd. Om 20 minutter skal det her. Kom så. Ja, Tom. Det er ikke, der skruer mål, eller ligger med højre plads. Kom nu hurtigt. Kom nu hurtigt. Stærkt, Victor. Nej, det er nu sikre bolden. Kom nu hurtigt. Kom nu. Spille. Hurtigt, Frederik. Sæt tempo. Jeg kunne godt rigtig de der 4 bøvser. Hvad? Hvad gør vi så nu? Ja, vi laver den. Hvorfor skal jeg bare lave den skov? Hvad? Det er bare lavet den på her. Jeg gider ikke med. Ja, jeg ved det godt. Skulle du have set vores mand? Ja, så må du gøre det. Godt. Stærkt afsluttet. Jeg ramte målet uanset hvad. Lige nu. Er det ikke gode, det der, den 4? Jeg gør det for ikke. Jeg har målet her. Nu tager jeg sammen. Okay, jeg går det med på mål. Drenge, skår lige ind til målet. Alright. Spille. Og spiller, drenge. Og spille hvad? Til 3. Skåret I først? Jeg skal se ham. Bare spiller, drenge. Vi laver lige til hans højre ben. Kom, vi tager gejs på.
Hvad er det for? Opdækningen. Jeg tror, at de stiller sig alt for langt tilbage. Det er godt, Palle. Jeg skal stadig have et mål til. Men det var dejligt, at vi lige skål. Alle de noget med J-O-N til at starte, men de er altid nu hører det hele tiden. Godt, ja, godt kaldt. Ah, så må du være der. Ja! Nej, jeg ved godt. Det var lidt. Bare en synsing. Ikke andet. Skal du sige det, Frøj? Tag det ikke? Men der er sådan her. Jeg kan ikke se sådan her. Albert har scoret lige nu. Eller lige før. Drenge, bare luk den kamp. Godt. Stærkt. Godt arbejdet, drenge. Følg mod. Stikker du frem? Kom tæt på, gå på dem! Hvem? Signe Maria derovre. Hvem? Marie, er det jo? Det var fandme ikke. Nej. Hvem var det, der var der? Dem sagde, det var der, eller hvad? Ikke Signe Maria. Hvem var det, du sagde, det var der nogen? Sagde du lige, der var nogen? Nej, det var ikke. Nå! Hold tempo. Lige fast. Jeg skal tilbage igen. Tilbage igen. Sådan. Tilbage igen. Det gav skud. Hvad spiller rundt, drenge? Jeg vidste en af dem, der siger. Opad. Opad, kom! Ja, Mona. Hun gør det Mona. Er det så Emil, der står fast, eller? Er det? Jeg stod bare ikke af. Godt arbejdet, drenge. Nu vandt jeg. Der er jo ikke. Der er ikke andre måneder. Emil. Der er ikke andre stod måneder. der. Der er ikke andre måneder. Skal komme tilbage? Hvad? Skal komme tilbage? Det er ligesom det, jeg mener. Jeppe, han laver så 6, så stiller vi os bare en game. Nej, der tror jeg, var jeg helt som 7. Godt, Simon! Nå, jeg skal ud hjem som sætter, så... Jeg troede, den første startede. Jeg kunne selv starte med 12. Og hun første anden startede med 12. Der er 11. Jeg ved ikke, om det er i dag, men jeg sagde 11. Gjorde du? Ja, Hun første dag. jeg sagde 11. Der er ikke meget, der mål, der står noget i. Og der er fint. Målmænd er sgu ikke meget der. Der er også målmænd går rundt. Shit, hvor er god, ja. Også der, hvor jeg var sådan skyldt. Kald på den, Frød! Kald på den, kald på den! I top 10, ikke? Vi vandt 4-3. Jeg tog fucking meget. Hvad skal du vide? Du skal Ja, I var bare flyve til sidst. Tryk! Vi skal sgu da have kontra, vi var Jeg gjorde, ja. Vi skulle have et arbejde lidt forsvar. Hvad var forsvar? Nej. Joe og... Jeg tog mere end Joe. Joe, han er bare... Kys til Hødhusen kamp. Eller jeg vil skydefald. Så siger
Er du klar? God afslutning, det der. Godt spillet, drenge. Vi skal være klar. Der er ingen, skal sidde og være træt. Så siger Josen, jeg savner min seng. Han spiller ikke engang særlig godt. Hvad spiller du? Han spiller han godt. Jeg skruer 3. Ja. Jeg fyrer den hele tiden op til jer. Vi fik helt tiden kontra på det. Men I var så sløve deroppe. I kigge bare tilbage. Jeg lavede alt arbejde. Hvor fucking irriterende. Jeg ved godt, der er 2 hold, der rykker op i række 3. Er der? Ja. Nej, Er I færdige nu? De spillede 6 kampe. Hvem skal spille med? Nå, vi skal spille med RB. Hvad er det der for en gruppe? Det er rigtig godt. Vi rykker op i række 3. Række 3. Og vi rykker op i række 2. Vi rykker sgu ikke ned. Ja, hvis vi går op i række, kan vi godt rykke op i række 2? Vi går op i mesterrækken. Er det så, vi er bare på røven med sin næste? Ja. Men det kan ikke. Hvis I bliver nummer 1 eller 2, så rykker I op. Ja. I er også lidt mere tilbage. Hallo, min far er på fucking sur. Ej, men jeg gider ikke at være sammen med Ridshøj igen. Nu skal I mod Ridshøj. Der er sådan en, han tog fældertag på mig. Løgne er Emil nede. Det står jo Ridshøj. Han tog fældertag på mig. Hvornår er det? Hvem gør det? En fra Ridshøj. Hvornår skal I mod RB? 26. Så på lørdag. Ja, på lørdag. Er det udvendt? Og hvis vi vinder det her drenge her, Spil så er I på bold. vej til at rykke op i række 3. Det vil være vildt. At har I række 3, række 1 hold, og der er der næste år. Ja, stærkt, Gustav. Nej. Nu er jeg fejler. Ja! Danmark! Det er vildskejtstræner. Og nu er Jonas! Alle vi vandt kampen på grund af jer. Vi lavede ikke en skid. Vi gik tilbage og var så fedt. Og jeg satte hver gang jeg mistede den. Jeg stod bare hernede. Jeg vil gerne se den kamp. Du er kontra, mand. Ja. Hallo, jeg satte den. Spiller du Ines godt? Vi skal gå efter 2 minutter. Jeg var i en hel kamp. Og løber ikke, at du står med hans hånd. Det er sjækker, mand. Ines sætter bare. Når løber ikke, at du står. Han løber sådan her. Han løber sådan her. Nej. Og så... Han er bare 99 i pace, ikke? Det er derude. Var Ines nogensinde scoret en kamp? Nej. Det er jo en kamp, tror jeg. Eller nej, det er han slet ikke. Han er helt scoret. Han har fået den 2. Stærkt, det der. Du spiller angriber. Ja, det diskuterer vi. Når jeg var angriber, så scorede jeg 3 mål. Jeg rummer bedst kamp, det er han godt. Hallo, han står, han sidder bare, han vil gerne hit det. Og han siger, det er han siger, det er hans skyld, at vi vinder. Ja, det I skal bare lade mig med skifte ud. Du lader ikke skid. Og så der var han så helt stille. Du er rigtig snilt. Så gør det. Han vil det lige. Jeg gør det til at vide, og I er så forestille jer i forsøgstolpe, ikke? Folk, der kommer, jeg trykker det i det her. Sådan. Godt reddet. Jeg sagde det uden zoom. Order lige. Bare lidt
Er det center, der har røget i byen? Ja, jeg ved det godt. Han er også på 3 meter, ham der. Og bare på. Ja. Spil. Nej, jo! Nej, stærkt, det der. Nej, godt, Rene. Mål, det der. Morgen! Morgen! Gustav! Morgen! Morgen! Kom nu, Fræk Søren, det er ikke for sent. Nej, det må de ikke. Ja. Jeg tror, at lave en første sejr. Få en solo, hvis jeg laver en første forsøg. Kan vi godt få sat? Ja. Jeg glæder til det. Jo, er det ikke rigtigt, Remi? Kom nu, altså, tid nu. Det er zigzag. Og så spiller du lige en soda. Jeg så det til den Alright, cool du. Ja, jeg så det godt. Sådan. Kom nu. Og der er vist der Kan du Kom, kom. Videre. Er du stolt, du skal møde sprækken? Tror jeg ikke. Ja, den har stået, det slår op, mand. Åh, hat-trick. Godt spillet, dreng. Godt lagt ind, Frederik. Så er den travlt. Hat-trick. Kom nu. Nej. K5, spil nu den bold rundt, ikke også, gutter? Kom nu! Fokus, Victor. Jeppe op i frimærket. Det står det, Remi. 5-2. Op igen, Gustav. Kan du spille? Det kan jo ikke lade sig. Skal du lægge den op? Nej. Det vil jeg skal lægge den. Hvad? Du skal have det ret stil, og så skal du have det. Gustav, kom herud. Træd igennem, trøjen. Jeg mener det. Jeppe, et centralt. Du spiller venstre. Vi skal lave et spil der. Lige nødt til et råd. Ej, pisser. Fik du det skruppe, eller hvad? Ja, det smager jo helt. Godt igen. Stærkt spillet, godt. Nu på bevægelse på stammen. Få dig ind igen. Jeg skal nok til hurtigt som muligt. Så laver vi en spørgsmål. Det skal vi lave. Hold da, vi kan godt styre på sig, der kan lave. Nej, på den, Kom nu. Og sæt den op. Jeppe, kom så! Godt spillet. Kom med. Kom bare på. Ja, det slår man. Godt kæmpet. Kom. Nej. Det kan pikke lidt.
Victor, hvad sagt noget? Det er noget godt noget. Jeg har givet Ja, der var god kort. Kom igen, Frederik. Nej, det var... Kom her, Frederik, kom her. Kom. Kom, Frederik, kom. Ej, drenge. Kom nu med hjem, drenge! Kom så. Ja. Skub frem, gutter, kom! Kom, Frederik, kom. Kom nu. Fat i den bold. Kom, Frederik, kom. Tag med, tag med. Nej! Ja, det er flot spillet, drenge. Ejbjerg, tilbud Ejby! Jeg er masser af plads. Kom nu. Så spiller drenge. Omar, vi bytter lige. Alba! Vent. Hurtigt ud, Frederik. Spil nu. Godt, Frederik.
dreng. Det gik sgu den. Prøv nu at se lidt glade ud, drengen, altså. Sjovt.